Trænger du til nye ting, så kom forbi genbrugsbutikken i lokalbyen. De har en masse ting, som du kan købe. Du kan møde Gerda og Gertrud, to meget pæne mannequin-dukker. Tirsdag var der gaver, og om torsdagen er alting gratis. De er meget venlige og tager meget gerne imod besøg. Så smut forbi genbrugsbutikken i lokale Y ved siden af båden. Du vil slet ikke fortryde.